Har du tænkt over, at du kan arbejde udenfor og løse opgaver samtidig med, at du får mere energi og bedre trivsel? Og hvis du, at det at være udenfor har en positiv betydning for din mentale sundhed, din livskvalitet og dit helbred, og at hvis du ofte opholder dig i naturen, så vil det styrke din opmærksomhed og forbedre din evne til at løse forskellige opgaver. Og også at mere udendørs arbejde kan øge dit nærvær, din kreative tænkning og forøge din entusiasme og tilfredshed med arbejdet. Hvis du vil flytte dit arbejde udenfor, så kan du finde masser af inspiration her. Velkommen til Smut Ud. Lad arbejdslivet gro i det fri. Her har du mulighed for at prøve forskellige former for udearbejde og finde ud af, hvad der fungerer godt for dig. Du får samtidig viden og inspiration til, hvad du og dine kollegaer kan gøre hver for sig og sammen i det daglige. Det kan være, at I allerede gør noget, f.eks. holder gående møder, men savner inspiration til, hvilke opgaver I ellers kan rykke udenfor. Uanset hvad, er du hjertelig velkommen til at gå på opdagelse her i Smut Uds online-univers. Jeg hedder Dorte Djernis og er leder af naturområdet i Fonden Mental Sundhed. Med Smut Ud vil vi hjælpe dig til at få gavn af naturen og samtidig få løst opgaver her, som ellers foregår indenfor på kontoret. Da det er nyt i Danmark at arbejde på den måde, har vi allieret os med en række af de dygtigste forskere, som har viden og erfaring med sammenhæng mellem naturen, læring, mental og fysisk sundhed og betydningen af fællesskab på arbejdet. De vil alle guide dig godt igennem. Rigtig god fornøjelse. En del forskning viser, at du kan opnå rigtig mange fordele ved enten at have udsigt til natur eller komme ud i noget grønt i løbet af din dag. Det kan være alt lige fra udsigt til natur til at holde en pause på en tagterrasse fuld af blomstrende planter, eller det, at du tager dit arbejde med udenfor, f.eks. i en gåtur langs havnekajen med en kollega eller et gruppemøde på en plæne i en bypark. Mit navn er Victoria Lind Lygum, og jeg arbejder til daglig som forsker på BILD, Aalborg Universitet. Med baggrund i landskabsarkitektur har jeg specialiseret mig i sammenhæng mellem natur og sundhed, og i hvordan man designer vores omgivelser, så de påvirker os positivt. Forskning peger blandt andet på, at du dels skal blive mere tilfreds med din arbejdssituation, og dels skal øge din trivsel, hvis du på den ene eller den anden måde har kontakt til noget grønt i løbet af din arbejdsdag. Derudover peger forskning på, at det også kan sænke dit stressniveau. Faktisk viser et studie, at en udendørs pause på bare 10 minutter kan gøre, at man som medarbejder føler sig mindre stresset. Sammenligner man det at have udsigt til noget grønt med det at opholde sig udenfor, så får du størst effekt af at gå ud. Under coronakrisen har naturen vist sig at have gavnlige effekter på den mentale sundhed, på arbejdsglæden og kreativiteten blandt de personer, der tog kontoropgaver med udenfor. Forskning viser, at når man bruger naturlige udendørsområder, kan det virke beskyttende imod stress, personlige kriser og mistrivsel. Mit navn er Sisse Grangård. Som arkitekt og seniorforsker på Aalborg Universitet har jeg fulgt udviklingen inden for kontordesign i snart 25 år. De sidste par år under coronakrisen har i høj grad udfordret små som store virksomheder. Det har været nødvendigt at finde nye måder at organisere vores arbejde på, og mange har fået nye vaner og rutiner. Vi har levet med større afstandskrav og meget mere hjemmearbejde. Tiltag, som nok er kommet for at blive. Studier indikerer, at det at bringe arbejdet udendørs har haft gavnlige effekter på det mentale helbred. Mere arbejde i naturen kan f.eks. være et vigtigt element i at etablere nye balancer og grænser mellem arbejde og privatliv, når man arbejder hjemmefra. Siden 90'erne har vi set en udvikling internationalt, men også i Danmark, hvor kvadratmeterne udnyttes på nye måder, og nogle steder spares der også på dem. Frem for enkeltpersonskontorer, som tidligere var meget udbredt, så arbejder vi i højere grad sammen i aktivitetsbaserede kontorlandskaber, hvor der tillige er adgang til forskellige supportfaciliteter. Jeg ser, at der er et langt større fokus på det grønne overalt i dag, end bare for 5 år siden. Blandt andet i regeringens udspil Tættere på, grønne byer og en hovedstad i udvikling, hvor man ønsker at styrke den grønne omstilling, blandt andet gennem mere natur i byen og flere byhaver. Vi ser det også i udlandet. Der er ikke bare tale om at lave nogle grønne bede eller en park, men at indarbejde de grønne elementer på nye måder i bygningerne og i byrummet. Jeg ser for mig, at det at kunne arbejde udendørs og vide, hvordan vi kan støtte hinanden i at bruge naturen i løbet af arbejdsdagen, er en af de nye kompetencer, som både virksomheder og medarbejdere vil efterspørge i fremtiden.
I Danmark vurderes det, at mentale helbredsproblemer, herunder stress og sygemeldinger som følge af smerter i kroppen, er to af de største udfordringer for de danske medarbejderes sundhed og fastholdelse i arbejdet. Forskning viser, at kontakt med naturen kan have en gavnlig effekt på menneskers oplevelse af stress. Den viser også, at det at være udendørs giver anledning til mere fysisk bevægelse i hverdagen. Mit navn er June Ladegaard. Som erhvervspsykolog og forsker arbejder jeg med at udvikle forskningsbaserede indsatser til forebyggelse og behandling af arbejdsrelateret stress. Jeg synes, der er to vigtige aspekter ved det her med udearbejde. For det første ved vi, at det at opholde sig i naturen kan virke stressreducerende i sig selv. De mange positive effekter skyldes formodentlig, at det virker beroligende og kan åbne vores sanser det her med at komme ud i naturen. Naturlige stimuli, som f.eks. sollys, den friske luft, duften og vinden på huden, kan også have en betydning. Og så kan det have betydning det her med at være fysisk aktiv og at du bevæger din krop på andre måder, end du ville, hvis du var indendørs. Derudover kan der også være en del andre faktorer, som spiller ind. For eksempel, at du har mulighed for at vælge lige præcis det sted, som passer til det, du har behov for på et givet tidspunkt. Bare det at komme væk fra de indendørs rammer med alle de forstyrrelser, lyde og lugte, som vi finder her, kan have en væsentlig indflydelse. For det andet ved vi, at vi ofte vil bevæge os mere, når vi er udendørs, end når vi sidder stille foran en computer. Og mere bevægelse er faktisk rigtig gode nyheder, hvis du bøvler med problemer i ryggen, skulder eller nakke. Vi ved nemlig, at der er sammenhæng mellem, hvor meget du sidder ned i løbet af en dag, og chancerne for at få ondt i ryg og lænd. Især kontorarbejde har meget arbejde, hvor man sidder stille foran en computer, nærmest låst. Og selvom vi godt selv ved, at det vil være godt at komme lidt op og gå, komme lidt rundt, få pulsen op og øge blodcirkulationen, så er der mange af os, der ikke får gjort det i løbet af en travl arbejdsdag. Mange af os sidder faktisk mere ned i løbet af et døgn, end vi sover. Derfor er det vigtigt at finde gode måder, som vi kan bevæge os på i løbet af en arbejdsdag. Så hvis mere arbejde udendørs kan føre til mere bevægelse, energi og forebygge smerter i kroppen, og måske endda også reducere de oplevede stress og pres, så er det jo store gevinster, både for dig som medarbejder, for ledelsen og for organisationen generelt. Hvad kan man forvente, hvis man begynder at arbejde mere ude? Lad os se på erfaringerne med, hvordan det at arbejde mere udenfor påvirker fællesskabet, vores evne til at lære og vores kreativitet. Der er en lang historie og stor tradition og mange erfaringer og en del forskning inden for, hvad det betyder at være udenfor, når man arbejder med børn, f.eks. i børnehaver og skoler, og især i Skandinavien og Norden. Jeg hedder Peter Bensen, og jeg arbejder til daglig som centerchef. Jeg er leder og forsker på Bispebjerg og Frederiksberg Hospital. Og vi har blandt andet i vores forskningsgruppe undersøgt, hvad det betyder, når skoler og daginstitutioner rykker deres undervisning og det pædagogiske arbejde og arbejdsdagen ud i naturen og lokalsamfundet. Et af de største studier af regelmæssig udundervisning er det danske Teach-Out-studie, som vi var en del af. Og her der fik en stor gruppe skoleelever, de blev undervist systematisk udendørs, cirka 5 timer hver uge i et helt skoleår. Og de blev sammenlignet med nogle elever, der deltog i mere klassisk eller traditionel undervisning med cirka 1 times ugelig udeundervisning. Og det her studie det viste helt klart, at eleverne de fik bevæget sig mere, end dem, der deltog i den mere klassiske undervisning. Og det var både på ugebasis og på dagsbasis. Og oven i det så viste resultaterne også, at den her regelmæssige udundervisning havde en positiv effekt på elevernes mentale og sociale trivsel og deres motivation for skolearbejde og det at gå i skole. Og endelig så styrkede det også deres læsekompetencer og deres motivation for læring. Og det er jo ret interessante resultater, og jeg tror, at nogle af de samme effekter vil kunne opnås hos voksne på danske arbejdspladser, hvis man begynder at arbejde mere regelmæssigt og mere systematisk udenfor. Det er i hvert fald værd at prøve at eksperimentere med og undersøge. Så nu ved du lidt mere om, hvorfor det kan være gavnligt for dig, dit arbejde og dit helbred at arbejde mere udenfor. Hvor du både kan få løst opgaver og samtidig styrke din trivsel. I Smut Uds online-univers finder du forskellige opskrifter på, hvordan du let kan finde nye måder at bringe dit kontorarbejde udenfor. Og så er det bare Smut Ud, og lad arbejdslivet gro i det fri.